Hej, velkommen til Spørg Rasmus. Jeg vil holde, hvad jeg lover. Jeg laver et gameplay, og jeg sidder henne ved Dennis Noob Gamer. Hej. Og vi vil spille noget Black Ops 2, og det tror jeg nok, I kender. Vi vil sådan spille, jeg tror, et game bare. Ja, et game. I split screen, så... Shooter down. Ja, det er rigtigt. Så... Og det er jo gået fint nok på YouTube indtil videre, tror jeg. Og hvad der videoen kommer også ind på Dennis Noob Gamers. Ja, Dennis Noob Gamer hjemmeside og Dennis Gamer Clan. Ja, på YouTube. Grenade. Og han har sådan en hjemmeside. Hvad hedder den? Det hedder www. We're losing this fight. Webs. Ja. Linket er også nede i beskrivelsen. Den synes jeg, I skulle tage ind og kigge på. Det synes jeg. Hvad hedder... Jeg er ikke lige den bedste til Black Ops 2, men min ven. Men Dennis Noob Gamer, han er da fint nok. Nej, vi spiller kun for sjov. Og så fordi vi keder os, så synes vi bare lige... At andre skal vide, at vi også keder os. Ja. Lidt kamvagtet her. Ah, fuck. Haha. Gør der. Hvor nok ham. Nej, så plukker han mig. Ja. Kill denied. Kill denied. For helvede. Jamen det her, det er det vi. No, I looked up there and there was no one there earlier. Han der sidder så nær ved vinduet. Nå, det er sgu da den. Ja. Let's go. Trying to go, but it apparently didn't fucking trigger it. Og vi vil også, jeg tror også vi vil optage FIFA, hvor vi bare spiller sådan random kick-off. Grenade, get out of there. Til Kill confirmed. hvad? That was a direct headshot. Third. How was that not? Nej, du skal ikke være klassiker til. Nej. Det er så taber. Ja, fordi det er et gammelt hold. Det er bare så grimme trøjer. Helt vildt. Nej! Hostile care package inbound. Men hvad hedder det der med at drikke tabasco-sauce, det bliver nok ikke til noget, for jeg får nok aldrig 10 abonnenter. Men jeg prøvede i går at putte tabasco i en suppe. On your feet. Jeg kastede næsten op. Det var rimelig klamt. Kill confirmed. For satan. Lorte. Ja, de er fandme irriterende. Nej! Så kommer sådan en nære flyvende ned fra loftet og så. Transitioning. Threat neutralized. Ej, det kan ikke passe. Got a shooter. Ja, det skal også gøre, men du har spillet. Ja, jeg har bare ikke spillet. Jeg har spillet det 3 gange nu. Ja. Drive away. Det gør jeg. Movers. Kill confirmed. Game. For det er min yndlings. Sodavand. Og du ved, den går langt ud over din forstand. Let's go. Jeg drikker rimelig tit, og det er mega fedt. He's gone. Nej. Så skal vi lige til at skyde på en. Så er der allerede en, der skyder ham. Right. For
Fuck, jeg er død over 18 gange. Jeg tror, du er død. Ja, det er næsten det samme. Ej. Det er også, når man har Maiken. Friendly care package inbound. Og Maiken er ikke... Maiken, hun er bare Maiken. Au. Fuck. Hvis du skal spille FIFA, så får du tæv. Men det her, det bliver nok lidt bedre til. Planting charges. Oh, that guy who Det må jeg nok nødt indenom. Kan man ikke få den anden bane? Det er da lige godt. Du ved, at den går langt ud over de forstand. Jeg drikker den med bane. Har du noget, du skal ned? Wow, I thought that was our guy too. Ja, det ved jeg nu ikke. I geografi-team sidste uge, der... Wow. Jeg drikker den med bane. Og jeg men de tager flasker, de bliver bare flere og flere. Helt i klokken var igen, jeg drikker meget, og faktisk ikke det. Jeg vidste, at jeg skulle videre, at den nu så var det lille problem. Simon, skal du sidde og bruge ukønsord midt i min video? Nej. My face har sat. Nej! Martin, hvad er det for noget at gøre det der? Hostile care package inbound. Vent, du hedder sgu da ikke Martin. Ja. Kill denied. Ja, det kalder folk mig. Jeg hedder faktisk Benny. Be advised. Hostile war machine deployed. Ja. Nej, for helvede så i. Det skal da også bare være en. Det skal... Hvad? Ja, det kan jeg sgu da ikke gøre for. Ja, der er sgu da mange, der hedder Benny. Det kan jeg ikke gøre for. Let's go. Ja. Jeg hedder faktisk Benny 20, så det... Alle kender mig Benny 20, selvom jeg faktisk hedder en til fornavn. Benny 20. Hvor mange kills har du? Jeg har 3 kills. Enemy with weapon. Take my kill right after. Fuck, jeg havde den bane her. Hvad? Jeg hader bare den her bane. Hvorfor går vi ikke fra Newtown? On your feet. New? Ja, det gør vi også. Changing. Ej, det bliver allerede. Ej, det bliver nok ikke i dag. Og der... Ja, og der er en med FIFA og en med Black Ops. Nok ikke sådan. Måske en med FIFA, det ved vi ikke. Det kan være, det bliver... Ja, fordi... Så hvis I har lyst til at se livestreaming med 2 nørder, der ikke er særlig gode til noget, så... Ja, det synes jeg skal gøre. Eyes on enemy. Nej! He doesn't even hit me. Nu får jeg sgu næsten nu får jeg næsten lyst til at skære død. Nu får jeg næsten lyst til at skære død på min arm igen. Return to base. Ja, tak fordi I så med, og jeg håber I ser livestream. Nej, jeg blev final kill! Er det? Nå, jeg håber I nød videoen, og